hedder Mahmoud Dirawi, er 23 år og er lige blevet ansat i fodboldklubben Randers Freja. Jamen, nu kommer jeg jo til at få en dagligdag, hvor jeg skal være i Randers noget oftere, end jeg har været vant til at være i Lysing. Så skal jeg omgås af nogle af de allerdygtigste spillere, nogle af dem på højeste niveau. Nogle af dem, som er meget mere elitært indrettet, eller i hvert fald tænkende, end dem, jeg har haft med at gøre i Lysing. Så på den måde så skal jeg få en dag til at hænge sammen på den måde, at jeg skal til træning 3 gange om ugen i Randers, og så 2 morgentræninger yderligere, ud over de her 3 daglige træninger. Altså først og fremmest så synes jeg, det er fedt, når man som træner får en mulighed i at komme til en en større klub, og en klub, hvor tilgangen er en mere elitær tilgang til fodbold. Og også i forhold til licensen, så er Randers bare en klub, der er mere målrettet i forhold til elite, og så bliver det også sådan, jamen i forhold til mit mål, så skal jeg jo forsøge at løfte holdet og gøre spillerne dygtigere, og forsøge at gøre, som jeg har gjort de seneste mange år. Altså det har jo stor betydning for i forhold til os, at der lige pludselig kommer til at stå lidt på CV'et for mig. Og det er rigtig vigtigt at have været igennem sådan en klub som Randers. Randers er en stor klub med mange ambitioner. Det er nogle dygtige ledere, der er i klubben, og de har et mål med at nå noget. Så derfor er det rigtig fedt for mig at lige være igennem Randers Freja, og der vil jeg også kunne være de næste mange år. Jeg tror, den vigtigste del af det, som jeg har lært igennem min fodboldkarriere, det er, at der findes mange former for fodboldspillere og mange forskellige fodboldspillere. Og kunsten som træner, det er at kunne have alle de her fodboldspillere, som nu kommer med en helt anden kultur, eller kommer med en anden måde at være på, eller har en anden familie, end det man har været vant til. Og der tror jeg har lært rigtig meget ved at være fodboldtræner i Gellerup, og kunne få tilpasset nogle af de her unge mennesker, som nu er så forskellige, som de nu har været. Jamen, jeg er jo meget inspireret af Diego Simeone fra Atletico Madrid. Jeg synes, der er rigtig mange følelser på ham, og den mand er dybt engageret i sit trænervirke. Og det er jeg også selv, så jeg kunne godt se mig selv som ham, men i forhold til stil og måden at godt tænke på, så er jeg sådan en, der tænker meget offensiv fodbold. Så Ancelotti, Real Madrid.